Hvad var der på tilbud af kager, siger du? Og 6 rundstykker og en leverpostej for 35 kroner. Er den lun? Den er nemlig lun. Det er fantastisk. Du er simpelthen bager i omfru. Løgstørvejens bageri, der kan du finde mig hver morgen kl. 5. Kan man tjene penge til det her? Må du froste der, eller hvad? Der er så mange penge i det der. Jeg forstår ikke, der er ikke andre, der gør det. Ryger alle pengene i kassen, eller hvad? Det stjæler for kassen. Okay. Hvad, du har en nedslående bemærkning, fordi du siger til mig, det er lidt noget skidt, det der VM-sjov der, fordi din næste VM-afdeling muligvis bliver hvornår? 6. september. Der er jo lang tid, du behøver du ikke at køre og træne nu. Det er jo bare for at holde mig lidt i gang, fordi det er sjovt at komme ud og køre lidt. Og så er det vel også det her med, når man er en af de sære bedste i hele verden, så er det bare træls, man ikke kan komme ud og ligesom at flytte sig igen, ikke? Og jeg synes, jeg er mere fart, og jeg vil gerne bevise noget mere, så det er helt sikkert irriterende, at det hele står stille lige nu. Top præsterer du, eller præsterer du bare på det niveau, sådan på et jævnt niveau, til de VM'er, du vil køre? Jeg præsterede helt sikkert bare på et jævnt niveau, men det var lidt det, der var målt fra starten af sæsonen. Kom fra de første to afdelinger med gode pointe og stabile resultater for ligesom at bygge det op. Så til lige skulle ende med den her coronasituation, det var ikke lige det, der var planen, men en rigtig fin start og lidt ligesom det, jeg havde planlagt. Og så skal du bare være herhjemme og bygge på. Det er både kondi, køremæssigt eller... Ja, altså, jeg kører de der et par gange om ugen, hvis der ligesom er tid til det, og banerne er åbne til det, og ellers så bliver det bare konditionstræning og en lille smule styrketræning, hvad jeg lige har at gøre med derhjemme. Og så bare ganske kort, for du kan være med de tre forreste, hvad er det så, du mangler? Jeg skal have noget mere fart, det er simpelthen det, jeg mangler. Ja, så hvordan vi lige finder det, det må vi ud og finde ud af lige om lidt.